Har du oplevet at være i tvivl om, hvorvidt dit valg af rørsystemer vil overholde de gældende lydkrav? Jeg vil nu give dig nogle råd og vejledninger, som vil fjerne denne tvivl. Lydniveauet fra et afløbssystem kan være meget svært at forudsige. Der er rigtig mange elementer, som er med til at give det samlede lydniveau. Men lad os prøve at kigge på de væsentligste. Lyden har vi opdelt i to former. Vi har en luftlyd, som er den lyd, der opstår, når vandet falder ned igennem afløbssystemet. Den kan forøges ved retningsændringer, eller ved at man indkapsler faldstammen med en materiale, der har en meget hård overflade, og dermed reflekterer lydbølgerne. Hvis vi ønsker at isolere luftlyden, så gør vi det primært ved at sætte noget materiale ind i skakten med absorberende overflader. Udover det er det egentlig kun afløbssystemets egen vægt, der giver isoleringen. Den anden form for lyd, vi har, er bygningslyden. Bygningslyden er den lyd, der forplanter sig via afløbssystemet og rørbærerne ind i konstruktionen. Den opstår desuden ved gennembrydninger af etage- eller vægkonstruktioner. Måden, vi kan isolere os fra det på, det er at anvende rørbærer med gummiindlæg eller ved at bruge isoleringsmåtter i forbindelse med etage- og væggennembrydninger. Vi har nu udviklet vores egne rørbærer, og ved korrekt montage vil det give den optimale isolering over for bygningslyde. Bavins systemrørbærer kan fungere både som styr og fikspunkter. Når vi anvender dem som fikspunkt, skal den monteres som vist her. Det vil sige, at vi har en rørbærer nederst, som har kontakt ind til vægkonstruktionen og er monteret som styr, det vil sige har ikke kontakt til røret. Ovenover laver vi en rørbærer med fiksering. Denne rørbærer har ikke kontakt til væggen, og dermed laver vi en minimal overgang af bygningslyden. De fleste informationer omkring afløbssystemernes lydniveau har vi fra Fraunhofer-rapporten. Fraunhofer-rapporten er blevet skabt i et laboratorie og kan derfor være meget vanskelig at overføre til netop dit projekt. Vi har den nødvendige viden, som kan hjælpe dig med at træffe det rigtige valg af afløbssystemer, så du både sikrer dig, at du overholder de gældende lydkrav, men også tager højde for totaløkonomien. Til det formål har vi valgt at udvikle LydCheck, og det er et system, der med få klik giver dig dokumentation for, at du overholder lydkravene. Har du lyst til at høre mere, så gå ind på vores hjemmeside.